Okay, det her det er om lineære funktioner. Lad os sige, at vi har en koordinatsystem i 2D, beskrevet med en y-akse og en x-akse. Så kan vi have to punkter i det her koordinatsystem, som har punkterne, vi har x1, y1, og så har vi et andet punkt. Så har vi et andet punkt, som er x2, y2. Så har vi de to punkter her. Og lad os se, de er ud fra koordinatsystemet på x-aksen, så har vi x1, som er skrevet herved, y1, og så kan vi se, at et andet punkt kommer til x2 og y2. Og lad os sige, at de her punkter, det er, vi kan kalde den her 3, 2, og så har vi her punktet herover 7, 6. Så vi har de to punkter. Så kan vi lave mellem de her to punkter en ret linje, som går gennem de to punkter. Den var ret skæv. En linje, som går gennem de to punkter. Den skal lige justeres lidt sådan der. Den går gennem de to punkter her. Så har vi en ret linje. Den rette linje er beskrevet ved funktionen. Den er beskrevet ved funktionen f af x. Funktionen af x er lige med a gange x plus b. Det er b. Hvor det er, at x, det er selvfølgelig x-værdien på x-aksen. F af funktions af x, man kan skrive også funktionen som y, er lige med ax plus b. Så f af x det svarer til y-aksen, y-værdien. Og y-værdien og x-værdien gælder for alle punkter på den rette linje, så de fortsætter med at bare være y af x. A-værdien, den fortæller hældningen på den rette linje, og den kan man se ved, at hvis man går 1 ud på x-aksen, så vil linjen gå 1 op med hældningen, eller a, så vil den gå 1 a op. Og hvis linjen gik nedad, så vil hældningen være negativ, så vil det være minus a. B, den forklarer skæringen med y-aksen, hvor stor afstand, eller hvor den er på y-aksen, der hvor den skærer den rette linje. Så det den forklarer lige der, skæring på y-aksen. Så lad os sige, vi havde så den her linje, den her funktion, det er så bare den generelle funktionsforskrift, så den beskriver ikke den her specifikke hældning eller den specifikke rette linje. For den så skal vi vide a og b. Vi behøver ikke vide y og x, for det gælder for alle punkter på den rette linje. Men vi skal vide a og b. A, der er der en formel, der hedder a er lige med y2 minus y1 over x2 minus x1. På den måde kan man finde a. Så hvis jeg bruger de tal, jeg har heroppe, så vil det være 6 minus 2. Så vil a er lige med 6 minus 2. Og x2 er, så har vi 7 minus 3. 7 minus 3. Okay. Så det vil svare til at reducere det her lidt, så det er 4 over 4. Og så svarer det til 1. Og det er jo lige med 1. Så den her linje, den har en hældning eller en a-værdi på 1. For at finde b-værdien, der kan vi bruge en formel, der hedder b er lige med y minus a gange x. Og her for x og y-værdien, der kan vi vælge bare et punkt. Så hvis vi vælger den punkt, så skal vi bruge x1 og y2. Hvis vi bruger det punkt der, så skal vi bruge x2 og y2. Så der jeg vælger bare at bruge det første punkt her med x1 og y1. Så siger jeg b, når vi har a-værdien fra tidligere, så siger jeg b er lige med, altså vi har y, som er 2, minus, og så skal vi sige, så har vi hældningen a, som var 1, gange x, som er 3. Og så kan vi reducere det her til 1 gange 3, det er 3, og så har vi 2 minus 3, og det er bare lige med minus 1. Så b-værdien er lige med minus 1,
lidt dårligt skidt, for der ligner den over, men den går egentlig under. Så b-værdien, der hvor den skærer med x-aksen, er lige med minus 1. Så vi kan skrive vores forskrift heroppe med a-værdien og b-værdien for lige præcis den her specifikke rette linje. Ved at ax med den, så har vi 1 gange x plus minus, og så skal det være minus 1. Og så har vi fundet en funktionsforskrift for den her specifikke linje, der går igennem de her 2 punkter. Men nu er spørgsmålet, hvordan kommer vi frem til den her formel for A og formlen for B? Så for at vi gør det, det er, at vi kan se, at vi siden alle punkter gælder for alle værdier for x og y, gælder for punkter på de her, så kan vi se, at de her punkter, de kan stille op ved siden af hinanden, at vi har 2 forskrifter. Vi har jo y1 er lige med, vi bruger den her, se her, hvor y er lige med ax plus, så kan vi bare sætte punkterne ind, hvor y er lige med a gange x1 plus b, og så har vi y2 er lige med a gange x2 plus b. Så nu kan vi bare trække de 2 linjer fra hinanden, hvor vi siger på den ene side her, at y2 minus y1, og så trækker vi de her 2 fra hinanden. Så det vil være a gange x2 plus b minus den her oppe, og det er a gange x1 plus b. Så det første, vi gør for at isolere a, hvilket jeg går efter, det er at ophæve parentesen herovre på den her side. Så det for at ophæve parentesen, og det er en minusparentes, så skal jeg vende alle fortegnene om herinde. Og siden de begge 2 er positive her, så skal jeg bare gøre det begge 2 minus. Så jeg skriver det op her, så det er lige med a gange x2 plus b, så kommer vi til det her stykke, hvor det her plus bliver til et minus, så det er minus a gange x1, og så minus b. Det næste trin er, at vi kan se herovre, vi skal reducere der, at vi har et plus b og et minus b, så b'et går ud med hinanden. Så har vi y2 minus y1 er lige med ax2 minus a gange x1 x1. Så når vi får b'et ud, så er vi næsten her. Og så kan vi se, så at a den opstår på begge led her. Så vi kan faktorisere det her led ved at sætte a uden for en parentes. Så vi ser y2 minus y1, så faktoriserer det, hvor vi sætter a uden for parentesen, hvor at det er x2 minus x1. Så vi faktoriserer det. Og så det sidste trin, det er, at vi vil isolere a, så vi skal fjerne det her led, og så kan vi siden det gange, så kan vi bare dividere det her fra på begge sider. Så det vil svare til a er lige med y2 minus y1 over x2 minus x1. Og det er sådan, vi kommer frem til formlen for at finde hældningen af. Så skal vi hen til b, og den er lidt nemmere, fordi vi kan se, hvis vi har en forskrift for en ligning her, y er lige med a gange x plus b, så for at vi skal have b til at stå alene, så kan vi bare trække det her led fra på begge sider. Så det vil være b er lige med y minus det her led a gange x. Og så er vi kommet frem til b.